sne? Jeg vil gerne have lidt sne. Slap af, mand. Det blæser jo. Wow, mand. Det er jo koldt udenfor. Jeg er jo helt sne på næsen. Jeg henter lige min frakke, min. Sådan der. Ulla Henriksen. Jeg går en tur i sneen. Lej, lej, lej. Jeg går en tur i sneen. Jeg går. Ja, mit boldetræ. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Nå, så det gør han bare. Nu skal jeg vise dem. Nå, ja, men. Nu skal jeg vise dem. Vældig morsom, hva'? Jeg skal til jer. Hårdt bagfra. Jeg udsletter jer. Okay, I beder selv om det, små møgunger. Er I klar til bowling, gutter? Så kan I lære det, mand. Men se, det der, det var ingenting i forhold til det her. Min hjemmelavet dildo af stål. Overgiver I jer. Nå, okay. Vi er ikke begyndt at slås endnu. Hvad pokker holder de med? Nå, sådan er I muffins til mig. Du får din muffins. Husk så slap du er. Og du se. Sådan der. Al-Qaida! Au, for satan.
det var ingenting. Bam. Gør jeres pile varme. Varme som satans ild. Volkreda. Den is. En snebold med ild, så er det umuligt. Nu brænder han på. Jeg skal nok udrydde jer. Og du til. Kryb. Jehova, hvad har jeg gjort? Jehova. Jehova.